Hej med jer igen. Velkommen til Kajs kanal. Og jeg vil gerne ønske jer alle sammen et godt nytår. Det hedder på tysk Ein frohes neues Jahr. Kajs kanal, den har lagt al grammatik op efterhånden til 8., 9., 10. klasse, og faktisk kan man også bruge det på gymnasiet. Nu vil vi gøre noget helt andet. Nu vil vi gå i gang med 5. klasse, der hvor man begynder at have tysk. Helt forfra. Og jeg vil sige, 6. klasse kan også godt følge med her, så får I jo bare repeteret det hele. Og så kommer der noget nyt nu, fordi til at hjælpe mig, så har jeg jo fået en elev, som hedder Andrea. Og det kan godt være, at I griner lidt nu, Kai og Andrea. Ja, ja, men det hedder vi. Kai og Andrea. Og hun vil hjælpe mig lidt med at lave nogle af de her videoer. Og jeg synes, at vi har fået lavet nogle trøjer, skal jeg lige sige til jer. Se Kai, Kajs kanal. Lær tysk med Kai og Andrea fra Dragør Skole. Og dem vil vi reklamere med alle de steder, vi kan. Og det er selvfølgelig lidt for sjov. Nu synes jeg, Andrea, at du lige kan sige lidt om dig selv. Ja, jeg hedder Andrea, og jeg går i 7. klasse og er 13 år, og jeg har haft tysk i 2 år nu. Synes du, tysk er svært? Ja. Ja. Så i virkeligheden kan man sige, at Andrea arbejder jo med tysk, ligesom I gør derude, og hun kan også godt have svært ved det. Og derfor synes jeg, det er rigtig fedt af dig, at du vil komme og prøve at være med. Også at du sådan tør at stille dig frem på den måde, som du kommer til sammen med mig. Det skal nok blive sjovt. Andrea og jeg, vi vil bare gerne lære jer tysk helt fra begyndelsen nu. Og det er stadigvæk Bettina, som filmer os. Og så vil jeg til sidst sige, at i næste uge, der kommer det første undervisningsmateriale op til jer, da vi får de allerførste ting, som vi har filmet og lagt ud, hvor Kai og Andrea lærer jer lidt, blandt andet hilseord og sådan noget. Og jeg ved godt, at I i 5. klasse har haft tysk, men I har kun haft det i 20-25 timer. Så kan det være, at I får det repeteret lidt. Ikke? Vi glæder os rigtig meget, Andrea og jeg. Kan I have det rigtig godt til næste uge? Tschüss! Tschüss!